også et eller andet, der drøber herude, tror jeg. Ja. Jeg kan høre sådan den der... Jeg ved ikke, om det er den samme lyd, men det kan prøve at gå ud. Om det er kraftigt, jeg havde. Så den er åben den gang. Eller åbner vi den? Der var det. Hørte du det? Ja. Prøv bare lige at stille lidt. Jeg tror, det kommer igen. Den der. Hold da. Er det højt, ikke? Jo. Det er lidt mere end bare et drøb. Det kommer helt indenfor. Nu synes jeg, det er som om det kommer endnu højere op fra. Ja. Jo. Det er bare en bil. Den der. Det kommer op fra. Ja, det kommer endnu højere op fra, men det lyder bare som noget, der drøber, men det er bare meget kraftigt. Altså, jeg kunne godt tænke mig lige at finde ud af, hvad det er. Ja, skal vi gøre det? Men det er bare, at vi skal have kamera med mig, så... Nå, nej, fint. Så er det gået ned igen. Fuck. Hvor er det sygt, det her. Så er det. Music box. Ja. Det er den, der gik i gang igen, ikke? Ja. Åh, det er slukket. Så er det igen. Så er det igen. Den virker. Hvad så? Er hun? Hvad er det? Bød. Er der nogen herinde, der er herude ved os? Du fortæller dit navn.